Nu kommer der en spændende film fra Dansk Skoleinformation. Æblet. En kødfuld frugt af familien Malus ex domestica. Vi har at gøre med en levende, men tavs organisme. Jeg så over mig! Du kommer for sent, Torben! Det er forkert. Vi fortsætter. Æblet vokser på et træ og forbliver samme sted under hele modningen. Nej, det er forkert. Vi prøver med en anden frugt. Pæren. Jeg er ikke nogen pære. Jeg er et æble. Forkert. Kirsebær. Naturens tonedøve frugt. Æblefjæs. Det er helt forkert. Nej, det er overhovedet ikke forkert. Nu skal I bare se. For nu kommer historien om æblet Torben, der har fået en orm i en tegnefilm af Anders Morgenthaler. Vi to er blevet bragt sammen, og der er tydeligvis ingen af os, der kan lide det. Men nu strammer du ballerne, og så overlever vi det sammen. Det udvikler sig til et kæmpe eventyr med frugt, som man aldrig har set det før. Vi er i live! Nej, nu må det være De vanvidsbefængte æbler må væk fra vores hellige ørken. Hør Frank Hvam som æblet Torben. Så prøv lige at se den klamme pære med panden ned i øjnene og helt sådan. Se, hvor dum han ser ud. Sisse Babette som ormen Silvia. Tal til min hælerprinsesse, for hovedet lytter ikke. Og Lars Hjortshøj som pæren, der er et æble. Det her, det er en fest. Det er det, jeg har ventet på hele livet. Og Michael Carøe som syngende kirsebær. Følg dem alle sammen i eventyret Æblet og Ormen. Kan du ikke hjælpe mig? Jo, jeg skal bare lige finde toilet. Ups, Kommer her i biografen. Dette havde intet at gøre med Dansk Skoleinformation. Absolut intet. Nu kommer der en spændende film fra Dansk Skoleinformation. Æblet. En kødfuld frugt af familien Malus ex domestica. Vi har at gøre med en levende, men tavs organisme. Jeg så over mig! Du kommer for sent, Torben! Det er forkert. Vi fortsætter. Æblet vokser på et træ og forbliver samme sted under hele modningen. Nej, det er forkert. Vi prøver med en anden frugt. Pæren. Jeg er ikke nogen pære. Jeg er et æble. Forkert. Kirsebær. Naturens tonedøve frugt. Æblefjæs. Det er helt forkert. Nej, det er overhovedet ikke forkert. Nu skal I bare se. For nu kommer historien om æblet Torben, der har fået en orm i en tegnefilm af Anders Morgenthaler. Vi to er blevet bragt sammen, og der er tydeligvis ingen af os, der kan lide det. Men nu strammer du ballerne, og så overlever vi det sammen. Det udvikler sig til et kæmpe eventyr med frugt, som man aldrig har set det før. Vi er i live! Nej, nu må det være De vanvidsbefængte æbler må væk fra vores hellige ørken. Hør Frank Hvam som æblet Torben. Så prøv lige at se den klamme pære med panden ned i øjnene og helt sådan. Se, hvor dum han ser ud. Sisse Babette som ormen Silvia. Tal til min hælerprinsesse, for hovedet lytter ikke. Og Lars Hjortshøj som pæren, der er et æble. Det her, det er en fest. Det er det, jeg har ventet på hele livet. Og Michael Carøe som syngende kirsebær. Følg dem alle sammen i eventyret Æblet og Ormen. Kan du ikke hjælpe mig? Jo, jeg skal bare lige finde toilet. Ups, Kommer her i biografen. Dette havde intet at gøre med Dansk Skoleinformation. Absolut intet. Lad os filme, oj. Han blev ikke Over udbilledet nu ind i den masse lammetløf. Jeg tager ikke en spørgsmål, ikke mig. Det er det, når jeg må så salg. Kære lille overforstæsen, og man er hende i mislæs. Nej, det er små med slæb. Hvad præcis? Nå, se han jo inden med mig. Men valsen er det selv op. Forstet ved mig. Knap. Går vi læser over skæven, og det er den jeg følte i den af mit.
يسيطلع لما تتغفل ويشنو مكتيس تسلقلو إيه Masa di voi lavoro, ma lei pure mazzone, e di lì che fai, si ma skabel bosni. خلاص نقوم سمع يعمل اثنين عسلي ونو فعد نبوشت البيت ما نعوتسيها ما كنا يا سابيتو خايف نفيدو هاي يا Hey, falbe. Hvorfor nu? Snusene. Nej, præcis. Støj. Nej, jeg må gerne. Nej, hvorfor den er mod mig? Jeg skal fiske. Ingen underlig. Han nåede til mig, så vil på forærst jo på stoppet med. Og det er så fint. Jeg skal fiske. Han siger godt for men nu inde mørker hip. Jeg kan stemme skal så lade nødvendig med fat på slussøkning. Det er bedre. Og jeg må finde ud net har vi fundet noget om det. Og jeg må finde ud snakke på det. Lad os finde mig sig. Ham bliver over slå ind i masse med det. Og tage en næs og så har jeg ikke nok. Men det er ikke noget. Og så sejler. Ja, det lover, hvis det snakker man af hende med slæs. Nej, vi slår med slæb. Præcis. Og så er han jo inden efter mig. Men malsen er det sig op. Forskede benes. Og ville hvor skal hun holde bag den, jeg flytter siden af mit. Jeg sagde der, man må skuffe. Og jeg slår ikke med tester sig lidt ud. Masa di voi lavoro, ma lei pure mazzone, e di lì che fai, si ma skabel bosni. Og så om så er jeg virkelig næsten og ned fra den vores ben, men jeg roterer mig sgu nu for. Jeg sagde mit du, kan ikke flere ord. Ja. Hey, falbe. Hvorfor ikke nu? Snusene. Nej, præcis. Støj. Nej, jeg må gerne. Nej, hvorfor den er mod mig? Jeg skal fiske. Ingen underlig. Han nåede til mig, så vil på forærst jo på stoppet i bed. Og det er så fint. Jeg skal fiske. Han siger det godt for, men nu inde mørker hip. Jeg kan stemme skal så lade med lidt med fat på slussøkning. Eller bedre. Og jeg må finde ud net har vi fundet noget om det. Det kunne være en spændende film for dansk skoleinformation. Æblet, en grifund frugt af familien Malus ex domestica. Vi har at gøre med en levende mentolsorganisme. Jeg så over mig. Jeg var for sent, Torben. Det er forkert. Vi fortsætter. Æblet vokser på et træ og forbliver samme sted under hele modningen. Nej, det er forkert. Vi prøver med en anden for. Pæren. Her er ikke nogen pære. Jeg er et æble. Forkert. Kirsebær, naturens tonedøde frugt. Æblefjæs. Det er helt forkert. Nej, det er overhovedet ikke forkert. Nu skal I bare se. Jeg skal betale dem. For nu kommer historien om æble Torben, der har fået en ord i en tegnefilm af Anders Morgenthaler. Vi to er blevet bragt sammen, og der er tydeligvis ingen af os, der kan lide det. Men nu strammer du ballerne, og så overlever vi det sammen. Det udvikler sig til et kæmpe eventyr med frugt, som man aldrig har set det før. Jeg er en lyve. I vanligvis befængte æbler må væk fra vores hellige ørken. Jeg er Frank, Som æble Torben. så må jeg lige se den klamme pære med panden ned i øjnene og helt sådan. Se hvor dum han ser ud. Sissy Babette som ormen Cynthia. Tal til min hætteprinsesse, for hovedet lytter i. Og Lars Hjortshøj som pære, der er et æble. Det er den første, det jeg har ventet på hele livet. Og Michael Karløs som syngende Kirsberg. Følg dem alle sammen i eventyret Æblet og Ormen.
Kan du ikke hjælpe mig? Jo, jeg skal bare lige finde sig lidt. Ups! Jeg kommer her i biografen. Dette hedder Indie og gør med dansk skoleinformation. Absolut Indie. Nu kommer der en spændende film fra dansk skoleinformation. Læbelet. En grødfuld frugt af familien Malus Lex Domestica. Vi har at gøre med en levende mentalorganisme. Jeg så over mig. Du var for sent, tror jeg. Det er forkert. Vi fortsætter. Æblet vokser på et træ og forbliver samme sted under hele modningen. Og det er forkert. Vi prøver en anden frugt. Jeg er ikke nogen pære. Jeg er læbe. Forkert. Jævnflebær, naturens tonedøve frugt. Æblefjæs. Nej, det var overhovedet ikke forkert. Nu skal I bare se. Jeg er så født til. For nu kommer historien om æbletårnet, der har fået mig. I en tegnefilm af Anders Munter. Vi tror, vi er ret sammen, og der er tydeligvis ingen af os, der kan lide det. Men nu stopper du ballerne, og så overlever vi det sammen. Det udvikler sig til et kæmpe eventyr. En frugt, som man aldrig har set det før. En gang ud for befængte æbler, må ikke få lov til det længere. Jeg er fremrød, så de ikke blev tråd. Så må jeg se den klamme pære med panden i øjnene og helt sådan. Se hvor dumt han ser ud. Sidste babet som rum sin Vi har talt til min hænder, prinsesse, hvor hovedet lytter i. og Lars Hjortshøj som her. Der er et æble der, den første der, venter på en lyd. Og Michael Karlo som Sønne Kirsberg. følger dem alle sammen i eventyret. Æblet og ormen. Kan du ikke hjælpe mig? Jo, jeg skal bare lige finde toilet. Jeg kommer her i biografen. Det hedder Indie og gør med dansk skoleinformation. Absolut Indie. Nu kommer der en spændende film fra dansk skoleinformation. Æblet. En grødfuld frugt af familien Malus Lex Domestica. Vi har at gøre med en levende mentalorganisme. Jeg så over mig. Du var for sent, Torben. Det er forkert. Vi fortsætter. Æblet vokser på et træ og forbliver samme sted under hele modningen. Vi prøver en anden for. Der er ikke nogen bær. Jeg er æble. Forkert. Jævnflebær, naturens tonedøve frugt. Det er overhovedet ikke forkert. Nu skal I bare se. Nu kommer historien om æbletårnen, der har fået ord i en tegnefilm af Anders Munter. Vi tror, vi er ret sammen, og der er tydeligvis ingen af os, der kan lide det. Men nu stopper du ballerne, og så overlever vi det sammen. Vi udvikler sig til et kæmpe eventyr med frugt, som man aldrig har set det før. Sidste babet som rum, så siger jeg tak til min hænder, prinsesse, hvor hovedet ligger i. Og Lars Hjortshøj som her, der er det ikke det, der er det første, der er rundt af hovedet. Og Michael Karlo som Sønne Kirsberg. Vi må alle sammen i eventyret, æblet og ormen. Kan du ikke hjælpe mig? Jo, jeg skal bare lige finde sig lidt. Jeg kommer her i biografen. Det hedder Indie og gør med dansk skoleinformation. Absolut Indie. Nu kommer der en spændende film fra dansk skoleinformation. Æblet. En grødfuld frugt af familien Malus Lex Domestica. Vi har at gøre med en levende mentalorganisme. Jeg så over mig. Du kommer for sent, Torben. Det er forkert. Vi fortsætter. Æblet vokser på et træ og forbliver samme sted under hele modningen. Nej, det er forkert. Vi prøver med en anden frugt. Pæren. Jeg er ikke nogen pære. Jeg er et æble. Forkert. Kirsebær. Naturens tonedøve frugt. Æblefjæs. Det er helt forkert. Nej,
det er overhovedet ikke forkert. Nu skal I bare se. For nu kommer historien om æblet Torben, der har fået en orm i en tegnefilm af Anders Morgenthaler. Vi to er blevet bragt sammen, og der er tydeligvis ingen af os, der kan lide det. Men nu strammer du ballerne, og så overlever vi det sammen. Det udvikler sig til et kæmpe eventyr med frugt, som man aldrig har set det før. Vi er i live! Hey, nu må det være det at fange! De vanvids befængte æbler må væk fra vores hellige ørken. Hør Frank frem som æblet Torben. Så prøv lige at se den klamme pære med panden ned i øjnene og helt sådan. Se hvor dum han ser ud. Sissi Babette som ormen Silvia. Tal til min hælerprinsesse for hovedet lytter ikke. Og Lars Hjortshøj som pæren, der er et æble. Det her det er en fest, det jeg har ventet på hele livet. Og Michael Carøe som syngende Kirsberg. Følg dem alle sammen i eventyret Æblet og Ormen. Kan du ikke hjælpe mig? Jo, jeg skal bare lige finde toilet. Ups! Jeg kommer her i biografen. Dette havde intet at gøre med dansk skoleinformation. Absolut intet. Af en levende mentalorganisme. Jeg så over mig! Du kommer for sent, Torben! Det er forkert. Vi fortsætter. Æblet vokser på et træ og forbliver samme sted under hele modningen. Nej, det er forkert. Vi prøver med en anden form. Pæren. Her er ikke nogen pære. Jeg er et æble. Forkert. Kirsebær. Naturens tonedøve frugt. Æblefjæs. Det er helt forkert. Nej, det er overhovedet ikke forkert. Nu skal I bare se. Og nu kommer historien om æblet Torben, der har fået en orm i en tegnefilm af Anders Morgenthaler. Vi to er blevet bragt sammen, og der er tydeligvis ingen af os, der kan lide det. Men nu strammer du ballerne, og så overlever vi det sammen. Det udvikler sig til et kæmpe eventyr med frugt, som man aldrig har set det før. De vanvids befængte æbler må væk fra vores hellige ørken. Hør Frank frem som æblet Torben. Så prøv lige at se den klamme pære med panden ned i øjnene og helt sådan. Se hvor dum han ser ud. Sissi Babette som ormen Silvia. Tal til min hælerprinsesse for hovedet lytter ikke. Og Lars Hjortshøj som pæren, der er et æble. Det her det er en fest, det jeg har ventet på hele livet. Og Michael Carøe som syngende Kirsberg. Følg dem alle sammen i eventyret Æblet og Ormen. Kan du ikke hjælpe mig? Jo, jeg skal bare lige finde toilet. Ups! Jeg kommer her i biografen. Dette havde intet at gøre med dansk skoleinformation. Absolut intet. Nu kommer der en spændende film fra dansk skoleinformation. Æblet. En dødsfuld frugt af familien Malus X Domestica. Vi har at gøre med en levende mentalorganisme. Jeg sagde over! Du kommer for sent, Torben! Det er forkert. Vi fortsætter. Æblet vokser på et træ og forbliver samme sted under hele modningen. Det er forkert. Jeg prøver med en anden for. Pæren. Der er ikke nogen pære. Jeg er et æble. Forkert. Kirsebær. Naturens tonedøve frugt. Æblefjæs. Det er helt forkert. Det er overhovedet ikke forkert. Nu skal I bare se. For nu kommer historien om æblet Torben, der har fået en orm i en tegnefilm af Anders Morgenthaler. Vi to er blevet bragt sammen, og der er tydeligvis ingen af os, der kan lide det. Men nu strammer du ballerne, og så overlever vi det sammen. Det udvikler sig til et kæmpe eventyr med frugt, som man aldrig har set det før. De vanvids befængte æbler må væk fra vores hellige ørken. Hør Frank frem som æblet Torben. Så må du lige se den klamme pære med panden ned i øjnene og helt sådan. Se hvor dum han ser ud. Sissi Babette som ormen Silvia. Tal til min hælerprinsesse for hovedet lytter i. Og Lars Hjortshøj som pæren, der er et æble. Det her det er en fest, det jeg har ventet på hele livet. Og Michael Carøe som syngende Kirsberg. Følg dem alle sammen i eventyret Æblet
Kan du ikke hjælpe mig? Jo, jeg skal bare lige finde svarene. Jeg kommer her i biografen. Det har intet at gøre med dansk skoleinformation. Absolut intet. Nu kommer der en spændende film fra Dansk Skoleinformation. Æblet. En grifuld frugt af familien Malus X domestica. Det har at gøre med en levende mentals organisme. Jeg så over mig! Det kommer for sent, Torben! Det er forkert. Vi fortsætter. Æblet vokser på et træ og forbliver samme sted under hele modningen. Nej, det er forkert. Vi prøver med en anden for. Her er ikke nogen pære. Jeg er et æble. Forkert. Kirsebær. Naturens tonedøve frugt. Æblefjæs. Det er helt forkert. Nej, det er overhovedet ikke forkert. Nu skal I bare se. For nu kommer historien om æbletorben, der har fået en orm i en tegnefilm af Anders Morgenthaler. Vi to er blevet bragt sammen, og der er tydeligvis ingen af os, der kan lide det. Men nu strammer du ballerne, og så overlever vi det sammen. Det udvikler sig til et kæmpe eventyr med frugt, som man aldrig har set det før. Jeg er live! Nu må det være, vi var fanget! De vanvittigt befængte æbler må væk fra vores hellige ørken. Hør Frank Vam som æbletorben. Så må jeg lige se den klamme pære med panden ned i øjnene og helt sådan. Se hvor dum han ser ud. Sissi Babette som ormen Sylvia. Tal til min hænder, prinsesse, for hovedet lytter ikke. Og Lars Hjortshøj som pæren, der er et æble. Det er din fest, det har ventet på hele livet. Og Michael Carøe som syngende kirsebær. Følg dem alle sammen i eventyret, æblet og ormen. Kan du ikke hjælpe mig? Jo, jeg skal bare lige finde sig lidt. Jeg kommer her i biografen. Det havde intet at gøre med dansk skoleinformation. Absolut intet. Nu kommer der en spændende film fra Dansk Skoleinformation. Æblet. En kødfuld frugt af familien Malus X domestica. Vi har at gøre med en levende mentals organisme. Jeg så over mig! Du kommer for sent, Torben! Det er forkert. Vi fortsætter. Æblet vokser på et træ og forbliver samme sted under hele modningen. Nej, det er forkert. Vi prøver med en anden form. Pæren. Her er ikke nogen pære. Jeg er et æble. Forkert. Kirsebær. Naturens tonedøve frugt. Æblefjæs. Det er helt forkert. Nej, det er overhovedet ikke forkert. Nu skal I bare se. For nu kommer historien om æblet Torben, der har fået en orm i en tegnefilm af Anders Morgenthaler. Vi to er blevet bragt sammen, og der er tydeligvis ingen af os, der kan lide det. Men nu strammer du ballerne, og så overlever vi det sammen. Det udvikler sig til et kæmpe eventyr med frugt, som man aldrig har set det før. Jeg er i live! Nej, nu må det være, vi er fanget! De vanvittigt befængte æbler må væk fra vores hellige ørken. Hør Frank Vam som æblet Torben. Så prøv lige at se den klamme pære med panden ned i øjnene og helt sådan. Se hvor dum han ser ud. Sissi Babette som ormen Sylvia. Tal til min hænder, prinsesse, for hovedet lytter ikke. Og Lars Hjortshøj som pæren, der er et æble. Det her, det er en fest, det jeg har ventet på hele livet. Og Michael Carøe som syngende kirsebær. Følg dem alle sammen i eventyret, æblet og ormen. Kan du ikke hjælpe mig? Jo, jeg skal bare lige finde sig lidt. Ups, Kommer her i biografen. Dette havde intet at gøre med dansk skoleinformation. Absolut intet. Nu kommer der en spændende film fra Dansk Skoleinformation. Æblet. En kødfuld frugt af familien Malus X domestica. Vi har at gøre med en levende mentals organisme. Jeg så over mig! Du kommer for sent, Torben! Det er forkert. Vi fortsætter. Æblet vokser på et træ og forbliver samme sted under hele modningen. Nej, det er forkert. Vi prøver med en anden form. Pæren. Her er ikke nogen pære. Jeg er et æble. Forkert. Kirsebær. Naturens tonedøve frugt. Æblefjæs. Det er helt forkert. Nej,
det er overhovedet ikke forkert. Nu skal I bare se. For nu kommer historien om æblet Torben, der har fået en orm i en tegnefilm af Anders Morgenthaler. Vi to er blevet bragt sammen, og der er tydeligvis ingen af os, der kan lide det. Men nu strammer du ballerne, og så overlever vi det sammen. Det udvikler sig til et kæmpe eventyr med frugt, som man aldrig har set det før. Jeg er i live! Nej, nu må det være De vanvidsbefængte æbler må væk fra vores hellige ørken. Hør Frank Hvam som æblet Torben. Så prøv lige at se den klamme pære med panden ned i øjnene og helt sådan. Se, hvor dum han ser ud. Sissi Babette som ormen Silvia. Tal til min hænder, prinsesse, for hovedet lytter ikke. Og Lars Hjortshøj som pæren, der er et æble. Det her, det er en fest. Det er det, jeg har ventet på hele livet. Og Michael Carøe som syngende kirsebær. Følg dem alle sammen i eventyret Æblet og Ormen. Kan du ikke hjælpe mig? Jo, jeg skal bare lige finde toilet. Ups, Kommer her i biografen. Dette havde intet at gøre med dansk skoleinformation. Absolut intet. Han blev givet. Over øsnøj i den masselammet løf. Abtægningen smasørak ikke mig. Helvede er den her. Måske også så salder. Kære lille ord, for det snart med lægen i mit slæs. Nej, vi små med slæb. Hvad præcis? Nå, se hånden jo. Med mig. Men malsen er det selv. Forstet ved mig. Knap. Går jo ille, hvor skal hun holde bag den er født i den af mit. Fordi så jeg slæbt med mig skruffen. Øsnu æbmægtigst, der skal lide ud. Marcel, de var i lov over. Men der laver du Marcel. De ligger der en jæs i vildt. Marcel, med båsnit. Og der er sådan en rum, så der er lidt i næsten i. Og nede fra den vorsnede ben. Men jeg overtager mig kun at få. Ja, så er vi to. Der er ikke noget fjerde ord i. Her. Det er i fald fedt. Hvor fødte nu? Snusene. Nej, præcis. Støj. Nej, jeg må gerne. Nej, hvorfor den anden måde? Ikke på fisk. Ingen underlig. Han nåede til mig, så vil på forært. Det åbner stoppet med. Og det er så fint. Ikke på fisk. Han må også. Han siger det godt for men nu inde må jeg være helt hækket stemmer. Skal så lade med lige med fat på flusset. Det er bedre. Og jeg må finde ud snart har vi fundet snart. Nu kommer der en spændende film fra Dansk Skoleinformation. Æblet. En kødfuld frugt af familien Malus X domestica. Vi har at gøre med en levende, men tavs organisme. Jeg så over mig! Du kommer for sent, Torben! Det er forkert. Vi fortsætter. Æblet vokser på et træ og forbliver samme sted under hele modningen. Nej, det er forkert. Vi prøver med en anden frugt. Pæren. Jeg er ikke nogen pære. Jeg er et æble. Forkert. Kirsebær. Naturens tonedøve frugt. Æblefjæs. Det er helt forkert. Nej, det er overhovedet ikke forkert. Nu skal I bare se. For nu kommer historien om æblet Torben, der har fået en orm i en tegnefilm af Anders Morgenthaler. Vi to er blevet bragt sammen, og der er tydeligvis ingen af os, der kan lide det. Men nu strammer du ballerne, og så overlever vi det sammen. Det udvikler sig til et kæmpe eventyr med frugt, som man aldrig har set det før. Jeg er i live! Nej, nu må det være De vanvidsbefængte æbler må væk fra vores hellige ørken. Hør Frank Hvam som æblet Torben. Så prøv lige at se den klamme pære med panden ned i øjnene og helt sådan.
Se, hvor dum han ser ud. Sissi Babette som ormen Silvia. Tal til min hælerprinsesse, for hovedet lytter ikke. Og Lars Hjortshøj som pæren, der er et æble. Det her, det er en fest. Det er det, jeg har ventet på hele livet. Og Michael Carøe som syngende kirsebær. Følg dem alle sammen i eventyret Æblet og Ormen. Kan du ikke hjælpe mig? Jo, jeg skal bare lige finde toilet. Ups, Kommer her i biografen. Dette havde intet at gøre med dansk skoleinformation. Absolut intet. Nu kommer der en spændende film fra Dansk Skoleinformation. Æblet. En kødfuld frugt af familien Malus X Domestica. Vi har at gøre med en levende planktonorganisme. Jeg så over mig! Jeg kommer for sent, Tom! Det er forkert. Vi fortsætter. Æblet vokser på et træ og forbliver samme sted under hele modningen. Det er forkert. Vi prøver med en anden form. Pæren. Jeg er ikke nogen pære. Jeg er et æble. Forkert. Kirsebær. Naturens tonedøve frugt. Æblet. Yes. Det var overhovedet ikke forkert. Nu skal I bare se. For nu kommer historien om æbletorben, der har fået en orden i en tegnefilm af Anders Morgenthaler. De to blev bare sammen, og der er tydeligvis ingen af dem, der kan lide det. Men de strander bærene, og så overlever de det samme. Det udvikler sig til et kæmpe eventyr med frugt, som man aldrig har set det før. I vanvittigt befængte æbler må væk fra vores hellige ørken. Som æbletorben. Så må vi have set en klamme pære med panden ned i øjnene og helt sådan. Se, hvor dum han ser ud. Sissi Babette som ormen Silvia. Tal til min hælerprinsesse, for hovedet lytter ikke. Og Lars Hjortshøj som pæren, der er et æble. Det her, det er en fest. Det er det, jeg har ventet på hele livet. Og Michael Carøe som syngende kirsebær. Følg dem alle sammen i eventyret Æblet og Ormen. Kan du ikke hjælpe mig? Jo, jeg skal bare lige finde toilet. Kommer her i biografen. Dette havde intet at gøre med dansk skoleinformation. Absolut intet.
Shut